er ikke engang slukket, fordi nu skal vi til det igen. Nu er vi kommet til den sidste salme. Det er jo en gospel salme, for det er jo en gospel gudstjeneste i dag. Og i dag, der står vi stadig og synger. Jamen, det er ikke til at vide, hvis ikke jeg siger det, så nu husker jeg at sige det. Ja. Og det, I skal synge, det er Tell him what you want. Fortæl ham, hvad du vil have. Det er sådan et svar. Så koret synger for eksempel Jesus on the main line. Så svarer vi Tell him what you want. Så siger koret igen Jesus on the main line. Så svarer vi Tell him what you want. Og de gør det en gang til Jesus on the main line. Så siger vi Tell him what you want. Og så den sidste linje er what you want. Det er ligegyldigt, hvad vi synger. Jeg skal nok være der og hjælpe jer. Det bliver altså sjovt, det her. Og klap og dans er så velkommen. Man behøver slet ikke at stå stille og se pænt ud. Er I klar?